Her var det jeg viste før, hvor jeg lavede farveskift på henrækken. Så fik jeg de her meget fine, enkle striber, som vi kender det fra alt muligt andet. Hvis jeg som her, i den her teknik, skifter på tilbagerækken i stedet for, så får jeg en helt anden stribevirkning end på den anden. Og det er så det, jeg vil vise jer nu. Nu vil jeg vise, hvordan jeg laver med farveskift fra tilbagerækken. Og nu har jeg hakket min henrække, og skal så til at hakke tilbagerækken. Så det er så der, jeg tager min nye farve ind, og bruger den, og starter med at lave slå om, og igennem 1, og slå om, og igennem 2. Og det er sådan, jeg altid laver på tilbagerækken. Nu er jeg så henne og færdig med min første tilbagerække, og skal så lave en ny henrække, og den fortsætter jeg jo så med den her farve, fordi jeg skal lave 2 rækker i hver farve. Jeg tager ned i ribben, tager omkring og igennem. Og nu vil I faktisk også kunne se, hvor forskellig den her farvestribe bliver. Det er som om, man har den ene farve liggende inde bag ved ribberne, og så kører den anden farve og danner ribberne. Det er en meget flot virkning. Her vil I kunne se, nu er jeg så tilbage og har lavet henrækken og skal til at lave farveskift. Og I kan se forskellen på det her med, at mine ribber her er grå, og så har jeg min anden farve, den petroleumsgrønne, inde bagved. Og nu er så meningen, at jeg så skal skifte til den grå igen og hakke tilbage.